Og så Milan, aggressiv fra start. Fik en vinder på madras 2. Det var Bo S. Bunde, Thor Nykøbing. Skal vi se kamp nummer 21. Andy Nielsen, Thor Nykøbing mod Søren Skiller Alsjø. Kom så Milan, aggressiv her. Snap down, shoot. Leg sweeps. Et minut gået. Top. Han skal ikke for det godt. Han har ikke fået et point endnu. Kæmp for det. Han skal ikke få sidemount. Op på siden. Op. Ja, godt. Han fik ikke sidemount point. Få det hooks væk. Okay, han har fået et point. Det er 5-0 Milan. Han fik ikke point for guardpassen, men han har fået point for ryggen. Forsvar de hooks, Milan. Ja, op på siden. Op på siden, han skal ikke få sig. Milan, hvis jeg får mount der, så er det tabt. Du må virkelig kæmpe for det her. Du skal få nogle point. 7-0 bagud. Ja. Jeg er heller ikke færdig med at have beregnet om. Pas på den mount. Ja. Jeg spiller roligt, Simon. Sådan, bliv ved, Simon. Han kan kun få point for mount her, Milan. Han får ikke point for back mount igen. Robert, Simon. Det er halvvejs, Milan. 2,5 minutter tilbage. Ja. Kom så, Milan. Få en underhook med højre op på siden. Underhook med højre. Fik en vinder på madras 2. Det var Andy Nielsen, Thor Nykøbing. Skal vi se kamp nummer 22, 66 kilo. Dennis Jensen, Trop. Johan H. Jacobsen, FFI. Milan. Halvanden minut, Simon. Minut tilbage, Milan. Du er 7 bag, du skal arbejde her. Få en underhook med højre arm. Kom op på siden. Rigtig godt, Simon, det er der. Pas på maven, når du gør det der. Halvandet minut tilbage. Godt, Simon. Ja. Sådan, Simon, bliv ved. Ned med ham. Op på knæene, Få den ned. Hold op. Det er godt kæmpe, Milan. 1 minut, Simon. 1 minut tilbage, Simon. Du kan ikke få point for at blive ud af dårlig position.
Nej, hvorfor ikke det? 45 sekunder, Milan. Bare hold den 40 sekunder. Bliv ved, Simon. Det er 6 point, Milan. Halv minut, Simon. Go for submission. Aggressiv her. Kom så. 30 sekunder, Milan. Go for throw. I får en submission. Bliv ved, Simon. Du står fast på benene. 20 sekunder, Milan. Aggressiv her. Kom. Sats på det. 15 sekunder. Det er lige meget, du taber 10-0 eller hvad det er. 8, 7. 5 sekunder. Bliv ved, Simon. Ja, så det tager du nedad. Hey! Det er vinder med os selv. Simon Hornsø fra Tønder. Sådan der! Skal vi se den sidste grappling match i denne omgang. Det er Oliver Morat, True Vikings mod Reno Nielsen, True Vikings.